Bagagerummet i det nye Espace har rigelig plads. I versionen med 5 sæder er volumen under bagagerumsafdækningen endnu større og måler 660 kubikdecimeter. Du ruller bagagerumsafdækningen sammen ved at løfte let i håndtaget for at deaktivere det og derefter følge den med hånden, mens det bevæger sig. Bagagerumsafdækningen fjernes ved at dreje den, så den er fri af monteringspunkterne. Du monterer bagagerumsafdækningen igen ved at placere den i monteringshullerne og trække i håndtaget, så den placeres igen. Bagagerumsafdækningen kan placeres i bagagerummet ved hjælp af de selvklippende strips, der er leveret særskilt.